Lorsque cinéma et best-seller se rencontrent. Bonjour, bienvenue dans les enquêtes du département V. Tu peux découvrir ici les enquêtes du département V qui sont parues en 5 volumes en France. Dans le premier Miséricorde, tu es sur une scène de crime avec Mork. Il est en train d'examiner les lieux avec deux de ses amis qui sont flics également. Ils n'ont pas vu un type qui était caché dans la pénombre. Ils va le tirer et descendre à des flics qui, avec son corps, va protéger Mork. Le troisième tombe dans le coma. Pour Mork, c'est le complexe du survivant. En plus, c'est une grande bouche, donc quand il rentre au travail, ses patrons vont le mettre au placard. Et quand je dis au placard, ils installent des bureaux dans les sous-sols en disant que le gouvernement danois a débloqué des nouveaux budgets pour le département V, le service des Colcaise. Un matin, il verra que les dossiers ont bougé tout seuls. À côté, il y a Assad, qui est censé être un homme de ménage, mais qui va se révéler être bien plus que ça. En même temps, tu vas découvrir une femme politique danoise qui est très intègre. Les paparazzis n'arrivent pas à avoir une info sur elle. Et tu seras comme ça sur cette enquête et sur ce Colcaise en même temps. Je te laisse découvrir la bande-annonce du film qui va sortir en VOD dans les jours à venir. Hvad fanden er det med dig, Karl? Jeg tror ikke, jeg har set dig smile, mand. Min kone er skrevet. Min makker er død, og min bedste ven, han er blevet lam. Jeg har ikke så meget at smile af. Så hvad fanden gjorde det der for? Fordi det er det eneste, jeg kan. Jeg kan ikke sende dig tilbage til drabsafdelingen. Hvad? Der er ingen, der gider arbejde sammen med dig. Justitsministeriet har givet sådan lidt penge til at åbne en ny afdeling. Afdeling Q. Vil du have, jeg skal sidde og gennemlæse gamle henlagte sager fra de sidste 20 år? Den her kan jeg godt huske. Det er 5 år siden. Den kan vi lukke med sammen. Hun begik selvmord. Ja. Tak for dit input. Vil du slæve din hjerneskadede lillebror ombord på en færge, hvis du havde tænkt dig at hoppe ud? Gør det job, du er sat til at udføre. Skriv 2 siders rapport. Åbn en ny sag, læs den igennem og skriv 2 siders rapport. Uffe, jeg prøver at finde ud af, hvad der skete med Merete. Jeg tror ikke, hun har været ud. Er det ikke ligegyldigt, hvem hun gik i seng med? Ikke hvis han slog hende ihjel. I er suspenderet begge to. Jeg bliver nødt til at fortsætte. Jeg bliver nødt til at vide, hvad der skete med hende. Dans Profanation, Nouveau Colcaise, il y a quelques années, on a retrouvé des jeunes gens assassinés, avec juste 2 petites pièces de jeu à côté d'eux. La jeunesse dorée d'un établissement scolaire voisin avait été soupçonnée, mais aucun élément n'avait été retenu. À l'heure actuelle, Mork et son équipe vont reprendre ce dossier. Et quand je dis son équipe, tu vas découvrir un nouveau membre très surprenant. Si tu veux en savoir plus sur tout l'univers d'Adler Olsen, je t'invite à lire l'interview qu'il m'avait accordée à l'occasion des Boréales en novembre 2014. Tu peux retrouver cette interview sur zonelive.fr. Je t'invite à regarder maintenant la bande-annonce du film et je te dis à bientôt. Der er morgener, hvor jeg ligger i sengen og tænker, om jeg skal stå op, eller jeg bare skal tage et glas piller for det overstået. Ved du, hvorfor jeg ikke gør det? På grund af dig. Det eneste, der betyder noget for mig, det er, at du får dit liv tilbage. Hvor meget ved du om kostskole? Jamen, det er vel det, man sender sine børn hen, når man ikke gider være sammen med dem. Kimi Lassen, hun var vidne til dobbeltmord tilbage i 1994. Jeg tror måske, det var elever fra Griffenholm Kostskole. Dit liv pram. Dit liv, Pram. Har I fået en kollektiv hjerneblødning? Og præmien for at nedlægge årets særlige trofæ er et sommerhus i Provence. Lad os komme i gang! Fødtes. Har du set hende siden dengang? Nej, det har jeg ikke. Hvad med, hvis hun er død? Eller gift? Er der en forskel? Jeg har
for at hjælpe dig. Jeg gør dig ikke noget. Hun er lige så skyldig som de andre. Kimi prøvede at sige sandheden. Hun prøvede. Alle andre holdt deres kæft. Hun har ikke fortjent det her. Jeg gør det hjemme nu. Hey. Du går for langt, Karl. Hvad siger du? Ja, jeg bedt dig simpelthen. Nej, det. Jeg har ikke brug for det. Der er folk derude, der forsøger at slå vores eneste vidne ihjel.